Den går forbi det. De farer bare frem og tilbage. Det var også det, jeg sagde til ham. Cirka en udstilling. Det er det, de har brugt mest tid på. De har brugt mest tid på det. Og desværre har hun jo ikke været hård nok. Desværre også har der været sådan en ting. Problemet med Salgo er, at han det er bare helt vildt sådan en udvikling, der har været inden for sådan noget der. Ja, og så tænker jeg, hvor godt billedet bliver, når man sidder og kigger på det. Hvorfor helvede zoomet forkert vej her? Så en af mine kammerater, hans far, han har du noget med reaktion, så han havde fået sådan en video med sig. Ja, men det er jo også klart til at starte med. Men for hende er den jo bare... Der var vi jo her i weekend, vi så videofilm i over et døgn. Det var helt fuldstændig firkantet. Der er det jo... Der er ikke nogen videomaskine. Altså, da jeg var barn, blev jeg optaget på smalfilm. Der kan være mere på mobiltelefonen. Ja. Hun har gjort det meget også. Og hun er ulæsen. Fordi hun går bare over.